Vi skal beskrive sammenhængen mellem Montigny-forholdene for funktionen f og fortegn for f-mærke. Vi starter her med, jeg har tegnet et skema her, som vil illustrere det. Her opstår der intervaller, og disse intervaller, de tages ud fra nulpunktet for f-mærke. Så skriver vi lige op her. Yes. Her, der kommer til at stå fortegnsvariation. Det bliver f til v for f-mærke. Nedenunder kommer til at stå monotoniforhold for funktionen f. For f. Yes. Her i fortegnsvariationen, der ved vi, at vi ved, hvad nulpunkten er her, og vi ved, om den har været plus eller minus inden. Så vi kan sige, at hvis en lineær funktion, eller en funktion har plus i det første interval, som er efter nulpunkterne for f-mærke, så vil monotoniforholdene for f også være voksne. Og det skyldes simpelthen, at funktionen f, dens hældning, det er lige med f-mærke x. Så hvis den vil være minus, så vil den også være aftagende. Fordi at den ligger så meget, eller den er den samme som den anden, så det vil sige, at man kan altid sige plus minus her. Nedenunder,